rejse. Og nu har vi lige været i Middelfart Kirke for at markere flagdagen. Og herinde bag ved mig er en række af de veteraner, der har været udsat i verdens brandpunkter. Så det er en vigtig sag at bakke op om. Mm. Og i går, der var du jo på Rådhuset som borgmester, og du fik borgmesterkæden på. Og nu har du bevæget dig i hvert fald nogle 100 meter uden for Rådhuset. Hvordan er det være herude blandt kommunens borgere? Jamen, det er super dejligt. Og jeg har tænkt mig som borgmester rent faktisk at være hele Middelfart Kommunes borgmester. Det vil sige, jeg har godt nok et lille kontor på selve Rådhuset, men mit egentlige kontor, det er hele Middelfart Kommune. Så jeg vil rundt og tale med borgere, foreninger, virksomheder, folk, der er engagerede, medarbejdere, for at tale om, hvordan udvikler vi Middelfart Kommune sammen. Og er der nogen, der har været over og sige noget til dig nu som i din rolle som borgmester? Er der nogen, der har givet dig nogle gode råd eller sagt, hvad du i hvert fald skal tage fat på og gøre noget ved? Der er rigtig mange, der har været hen og ønsket til lykke, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Og så er der jo mange, der begynder at sige, hvad med det, og kan vi have opmærksomhed på det? Jeg har lige talt med en om veterankoordinator. Så der er jo hele tiden nye ting, der dukker op, som er vigtige for folk, at vi får kigget på.